Hej, jeg hedder Thor, og jeg er initiativtager til Rudersdal Marathon. Løbene kommer til at blive afviklet på den fast anlagte Rudersdal Marathonrute i Rudersdal Kommune, som går igennem Holte og Birkerød og Nærum området. Det første løb det bliver søndag den 11. februar. Og vi løber i to grupper, en 4 timers gruppe og en 4,5 times gruppe. Det bliver super hyggeligt, og det bliver i flot natur. Det er ligesom her i Dyrehaven. Det koster 150 kroner at deltage. Så tænk over, om du ikke har lyst til at være med, hvis du kan lide at løbe maratonløb. Vi ses!